Hej Kim. Hej Kim. Det er Marius og mor her, og vi har tænkt os at lave opgaven Generationerne taler ud, hvor vi har tænkt os at bruge SOR-modellen til at bestemme købsbeslutningsprocessen for et overvejelseskøb. Og vores overvejelseskøb, det er en knallert, fordi både mig og min mor har haft knallert. Mor, hvilken pæne vil du sige, at en knallert det er? For mig, der var det en positiv pain, da det var noget nice to have. Altså, at det var noget luksus, at jeg kunne faktisk godt undvære knallerten, fordi at busserne gik forholdsvis ofte, og ellers så kunne jeg jo cykle. Så hvis jeg skulle langt væk, kunne jeg bare tage bussen, og ellers kunne jeg jo cykle. Så det var ikke en nødvendighed, at jeg havde en knallert. Det er det samme her for mig. Det var også nice to have, for jeg kunne jo godt tage bussen, eller få mine forældre til at køre mig, men jeg kan godt mærke, at de synes, at det er lidt træls, de skal døjes med hele tiden at køre mig til sport og til venner. Og så kører bussen rigtig sjældent fra Holsted til Glejbjerg, så det skal være nogle bestemte tider. Så hvis ikke man er derinde ved de tider, så kan man ikke komme hjem, og det er træls at være strandet i Holsted. Og hvilke behov har du så haft for knallerten? Jamen, jeg tror, at hvis man kan lave en kombi af det, så vil jeg sige, at det er både et socialt behov og et ego-behov. Fordi som sådan igen, jeg havde ikke brug for knallerten. Jeg kunne jo bare cykle eller tage bussen. Men jeg havde jo alderen til, at jeg var gammel nok til at kunne tage knallertkørekort, og så skulle jeg selvfølgelig også have en knallert. Og det var jo mega lækkert at kunne besøge mine venner også ude på landet, sådan lidt mere spontant, og jeg ikke behøver at være afhængig af bustiderne. Ja, det er egentlig det helt præcis samme for mig. Hvilke købemotiver har du haft? Jamen, det var et funktionelt behov, og jeg ville gerne have et godt og kendt mærke, som var velkørende og solid. Men det skulle være, jeg var også ret hurtigt sikker på, at jeg skulle købe en brugt knallert frem for at købe en ny. Jeg synes ikke, at jeg ville bruge så mange penge på at købe en ny knallert. Ja, og så er det egentlig også det samme, jeg har haft. Og her kan man er det måske vigtigt at sige, at min mor hun har haft en Puch, dengang hun var ung, og jeg har haft en Generic Trigger, det er en gearmaskine. Og det også har jeg købt et mærke, som er godt og nemt at finde reservedele til, og der kører rigtig godt, fordi det er bare noget bøvl hele tiden at skulle skille det ad, og det er jeg ikke dygtig nok til selv, så derfor så har jeg bare købt en velkørende knallert. Vi vil hellere køre knallerten, vi vil skrue i den. Ja, præcis. Det kan man godt sige. Og hvilke sociale købemotiver vil du sige, du har haft? Som udgangspunkt, så vil jeg sige, at det nok var bandwagon, for jeg skælede jo nok til, hvad mine venner også gerne ville købe. Men måske også lidt, jeg ved ikke, om man kan kalde det lidt thrifty også, fordi at jeg købte jo den jo lidt billigere ved at købe en brugt, frem for at købe en ny. Men stadigvæk vil jeg jo gerne, vil ikke købe en super billig en, for jeg vil stadigvæk gerne købe en, der var i god stand. Ja, og mine sociale købebehov, der vil jeg nok sige, at jeg har været snob, fordi at jeg vil godt købe noget, der er anderledes. Jeg har købt en gearmaskine. Det er ikke så mange, der har det. Jeg var faktisk den eneste på min skole. Andre, de havde altså scooter og ikke knallerter. Og jeg synes, de var rigtig seje, så derfor havde jeg besluttet mig for, at det var sådan en, jeg bare skulle have. Og hvordan vil du så sige, købsbeslutningsprocessen den var? Altså, hvad var din problemerkendelsesfase? Hvad gik den ud på for dig? Jamen det var jo måske egentlig sådan helt kort, at jeg havde jo alderen til, at jeg kunne tage knallertkørekort, og så har man jo også alderen til så at kan køre knallert, og det var da en fed frihed at have. Mm-hmm. Ja, og det er faktisk det samme for mig. Og hvordan har du søgt informationer om de forskellige knallerter? Jamen dengang, der var det jo mest den blå avis, og så tror jeg, det hed Gul og Gratis. Så det var jo derinde og kigge, hvad der var til salg. Og så selvfølgelig kigge, og hvad man kunne få for prisen, som jeg havde tænkt mig at give for den. Og jeg lyttede jo også til, hvad mine veninder og deres familier snakkede om, at de gerne ville købe. Og jeg kiggede jo på alle de her avisannoncer sammen med mine forældre, og de kunne jo også guide mig lidt i, hvad de synes var fornuftigt. Ja, og for mig, der
der brugte jeg også meget mine venner til at finde ud af, hvad der kørte godt, fordi der er mange af dem, der har storebrødre og kender lidt til forskellige knallertmærker. Og så snakkede jeg med min far om det, fordi han ved en hel masse om knallerter. Men jeg har brugt rigtig meget tid på både YouTube og Facebook og andre sådan nogle online platforme, hvor man kan søge viden om, hvilken knald der kører godt, og hvad man skal gøre ved dem, og alverdens ting og sager, ikke også? Og hvad med vurdering af alternativer? Hvad tænker du der? Men det var jo lidt at kigge på prisen og kvaliteten, og ikke mindst så var det også for mig lidt meget, hvordan så den ud, og hvilken stand var den i. Og så bliver jeg nok også nødt til at indrømme, at jeg ville ikke have sådan en knallert med gear, for jeg er simpelthen bange for, at jeg ikke kunne finde ud af det der med at køre med gear. Så jeg skulle i hvert fald helt sikkert have en knallert uden gear. Ja. Jamen, der var jeg jo så faktisk stik modsat. Jeg ville godt have en med gear, fordi jeg synes, det var fedt at køre på. Så der har jeg jo også sad og kigget. Der er jo mange forskellige mærker af gearknallerter. Så jeg har stadig kigget på dem alle sammen, både kigget pris og stand, og altså hvor driftsikre de er, og det er nogen man skal skrue i hele tiden, og der er alverdens ting, og der var en pladelov, så man skulle finde ud af, skal man være med plade eller uden plade, og alverdens ting og sager. Men hvordan vil du så sige købsbeslutningsprocessen? Hvordan besluttede du for, at det skulle være den her? Jamen, jeg havde jo selvfølgelig været ude nogle steder, og prøvet nogle forskellige, og komme ud til et sted, hvor en var måske sådan lidt grim, lidt rustmærker og lidt. Og der var også en, hvor da jeg kørte på den, så var hjulet sådan, baghjulet var helt skævt, så det føltes ikke særlig godt at køre på den. Ja. Egentlig så synes jeg egentlig, at det var da en meget fin knaller, den kunne jeg måske godt have. Så det var heldigvis, at min far var med til at vejlede mig, så han kørte en tur på den og kunne tydeligt mærke, at hjulet var skævt og sagde, det er nok ikke så god en handel. Yeah. Og så kiggede vi videre, og så fandt jeg faktisk en, som kørte godt. Jeg ved ikke, om jeg skal tage efterkøbsbeslutningen med det samme. Ja, det kan du egentlig godt. Jamen, det er jo selvfølgelig, der har man jo købt, så der er ikke så meget at sige til det, men selvfølgelig kunne jeg jo sammenligne med, hvad mine venner og veninder havde givet for deres, og der synes jeg egentlig, jeg har givet en fornuftig pris i forhold til, hvordan min så ud, men også helt sikkert, at den var ret driftssikker bagefter. Så jeg var godt tilfreds med mit køb. Ja, jeg var også ude og prøve et par knallerter, før jeg besluttede, at det skulle være den. Og så kom jeg ud til den her, der blev jeg lidt forelsket, fordi den kørte bare pænt. Jeg synes både, den var rigtig pæn, og den kørte mega godt. Og så lå den inden for mit budget. Og så mit fase, kan man kalde det, det var meget, at jeg sad og kiggede, og så sidder man og kigger, kunne jeg have fundet den billigere, kunne jeg have fundet en, der var federe, sådan lige for at se, har jeg nu fået et lige så godt køb, som jeg havde troet, jeg havde fået. Og det er jeg så blevet enig med mig selv om, det synes jeg faktisk, at det var et rigtig godt køb. Joachim von And var ikke blevet snydt, var? Nej, det var han ikke, han var glad. Og så har vi købsrolleren. Hvem var initiativtageren for dig? Jamen, det var mig og så mine forældre. Ja. Hvad med dig? Jamen, det var tog beslutningen. Jamen, det var nok mig, der var initiativtager for, at jeg skulle have den her knallert, men jeg skulle selvfølgelig spørge jer til råds. Og så konsumenten, det var vist for os begge to, kan man vist godt sige, det var os selv, der skulle bruge den, og disponenten. Hvad vil du sige der, mor? Jamen, jeg traf jo beslutningen i og med, at det var mine penge, der skulle bruges, men jeg vil også sige, at jeg lyttede til vejledningen fra mine forældre af. Ja. Det er samme egentlig også her. Hvem synes du var influenten for dig? Hvem har påvirket dig til det? Det var nok både mine venner og mine forældre. Jeg synes, mine forældre havde en god indvirkning på, at hvis jeg skulle købe brugt, så skulle jeg også købe noget, der var pænt og solidt, så vi ikke skulle skrue hver weekend. Ja, præcis. Og hvad med køberen? Hvem der? Var det mor og far, der gav den, eller hvad? Det var mig selv, der havde sparet sammen til det på mine sure tjente penge efter skolejob. Ja. Og så fik mor og far, de købte den lidt langt væk, så min mor og far, de fik lov til at transportere den hjem på traileren. Ja, men det var også det samme her. Der skulle vi også helt et godt stykke væk og hente den. Men det er jo godt, når vi finder det rigtige. Og du var heller ikke blevet 16 endnu, så du måtte heller ikke køre hjem på den. Du var nødt til at vente, til du havde fødselsdag. Ja, det er rigtigt. Og så har vi planlagt køb og impulskøb. Hvad vil du sige der om?
Jamen, jeg synes, den er lidt svær, fordi på en måde, så vil jeg jo sige, at det er et planlagt køb, fordi jeg har jo bestemt, at jeg skal ud og have den her knallert her. Jeg har sat nogle krav op for Ja, og jeg knallerten. har kigget og udvalgt nogen, jeg gerne vil ud og kigge på også, hvad jeg synes, der kunne være relevant. Men i den sidste ende, så synes jeg måske, at det at købe brugt kan godt slå over og blive et impulskøb også. Jeg skal selvfølgelig have den her vare, men man ved også, at hvis man så finder det rigtige, så er man nødt til at slå til, fordi der findes kun én af den her. Så jeg kan jo ikke komme igen om en uge, og så forvente, at jeg kan købe den samme vare en gang til. Der er den jo muligvis solgt. Så jeg ved ikke, om man kan sige, at det er lidt en blanding imellem et planlagt køb, men i beslutningsfasen, der slår den lidt over og bliver et impulskøb. Ja, lige i den sidste fase der. Fordi det er jo det samme for mig. Jeg fandt også en hel masse knallerter, som jeg synes var rigtig pæne. Så skriver man på dem. Og så skriver man jo også, fordi det er en lidt god handel. Men så er den gode handel, den er væk, fordi der er allerede en, der var hurtigere. For det går stærkt med sådan nogle ting. Men det var vores oplæg om købsbeslutningsprocessen mellem sådan nogle gamle nisser som min mor, og så nogen som mig. Så ja. Tak fordi du vil se med.